Mandag formiddag byder på flere spændende historier om nogle af de unge drenge fra U21-landsholdet. I løbet af eftermiddagen og aftenen er der igen gang i landsholdenes testkampe. Hos bold.dk har vi haft god mulighed for at tale med nogle af de landsholdsspillere, som ikke får helt lige så meget opmærksomhed som dem på A-landsholdet, nemlig U21-landsholdsspillerne. Vi har fået nogle spændende snak ud af det, og mandag kommer der en stak gode historier fra nogle af de unge knæb, der løber rundt og boldrer sig ude i Europa. Du kan læse om Jakob Brun Larsens meget kaotiske start på lejeopholdet i Stuttgart, Nikolaj Laursens frustrationer over livet på PSV Eindhovens andet holder og Sampdorias fremtidsplaner med Joachim Andersen. Det hele kommer i løbet af formiddagen, og hvis vi selv skal sige det, er det ganske spændende læsning. På kampfronten er der stadig godt gang i landsholdene. Gareth Bale og Wales skal forsøge at få sig en ny sejr, når de møder Uruguay. Vores norske broderfolk skal i kamp mod Albanien, mens Portugal og Holland brager sammen. Dagens højdepunkter. Formiddag. Historier om flere U21. Landsholdsspillere 13:35. Wales. Uruguay 19. Albanien. Norge 8:30. Portugal. Holland. Streaming af topfodbold fra Premier League, La Liga, Superligaen og Europa League. F2 ugers gratis adgang nu af Nikolaj Skovsgaard til F'ing.